pressemedie er taget til Egebjerg Sø ude ved Egebjerg. Her modtog Horsens Brand og Redning kl. 3.33 en melding om bilbrand. Denne her varevogn, den lå delvis nede i søen og brændte. Og man får sat en wire i den, og får den hævet op på land, og så derefter slukket. Det var hernede i søen, den lå. Da man formoder, at det er tale om brugstyveri, bliver Østjyllands politi tilkaldt, og de kommer og tager notater og kigger efter spor. Selvom der sådan den brænder, og den er helt udbrændt, så er der ikke så mange spor at gå efter. Men man får sat noget minestranden på, og de pårørende eller herrerne bliver kontaktet. Man kan så nogenlunde se, hvordan vandet hvor til det er gået. Der er sådan en fin linje hele vejen op, rundt. En masse tang. Se flere film på YouTube. Søg på pressemedie.